Freja, prøv at komme og kigge. Nej, det her, det er... Så en spurvehøg. Prøv at gå hen, kan du se? Den sidder nede på marken og spiser en, nede på græsplænen og spiser en fugl. Den har fanget en fugl. Den er rigtig sulten. Kan du se den dernede? Og nu fik noget galt hals. Ja, den som sidder der. Ja, den sidder lige dernede. Prøv at se den. Den er ved at spise en fugl. Det er en han. Det er en lille en. Hun er lidt større. Ja, det er, jeg tror, det er en skovspurv, den er så. Ja, dem har vi så mange af. Nej, det er ikke mig. Nej, den er helt ligeglad. Og en ørntvist er også en... En ørntvist, det er jo sådan en lille insekt. Han og Sofie, prøv at kigge. Kig med lidt stille. Han og Sofie, hold nu op med det der. Ej, far, tog du et billede.